Vi skal i den her video kigge på lineær programmering og øh, som er sådan set en, en gammel teknik, hvis man da i hvert fald sammenligner den med øh, Lagrange optimering. Øh, I det her tilfælde det er det faktisk en mere simpel teknik, fordi i det her tilfælde er alting linært så, øh, så hvad hedder det? Det gør det selvfølgelig noget mere det gør det noget mere simpelt at have med at gøre i stedet for de her, øh, hvad hedder det, ikke-lineære funktioner, som jo i virkeligheden er øh, som Lagrange øh, kan, kan bruges til at klare. Så på sin vis er det altså, øh, som sagt, mere simpelt. Og man kunne også sige, at man kunne godt bruge Lagrange-optimering her. Så, så, så på sin, <laughs> igen her på sin vis, der kunne man måske egentlig godt sige, at man egentlig først burde se på programmering, før man gik over til Lagrange. Men sådan er det så meget. Og, øh, ja. Men, lad os prøve at kigge en lille smule på, hvad det egentlig er for noget der. Og vi skal prøve at se, at det faktisk er forholdsvis enkelt. Det kræver dog imidlertid, at man er sådan rimelig god til linære funktioner, øh, og har, hvis man har godt styr på det, så er det faktisk forholdsvis let, så der vil jeg helt klart anbefale, at hvis der er nogle problemer med de der linære funktioner der, så find øh, nogle videoer, eller læs lidt om det, sådan at I lige får det repeteret. Okay? Metoderne til at løse linær programmering, lige for ganske kort, det er, at der er en grafisk løsning, som jeg har her skrevet, at at man skal kunne den på min hold. Øh, så er der en softwareløsning, som også skal kunne øh, på, på mit hold. Og øh, så er der måske nogle andre hold, hvor man også skal kunne den her simplex-metode, som man kalder den, den matematiske løsning af det. Det er så ikke pensum på min hold. Men øh, der er andre, der, der, der viser den her simplex-metode som sådan en, computer computeralgoritme, som man kan så bruge til at løse de her problemer med. Okay. Første step altid, hvad er det vi skal først lige prøve at kigge på i vores, ikke? Altså hvad er det præcis der foregår? Først og fremmest skal vi prøve at finde ud af, øh, snakker vi om et omkostningsminimeringsproblem eller snakker vi om et maksimeringsproblem? Skal vi maksimere et eller andet, for eksempel vores indtjening. I det her tilfælde, som den her som jeg skal prøve at kigge på, den her opgave her, der vil jeg prøve at kigge på et minimeringsproblem. I det her tilfælde her er et minimeringsproblem som handler om at jeg har to typer af fødevare. Det er igen selvfølgelig fuldstændig urealistisk, men det er igen, fordi hvis jeg skal lave en grafisk løsning, som jeg prøver at lave her, så kan det ligesom kun have en x- og en y-akse. Ja, så skal vi godt begynde måske også at have en z-akse og sådan nogle ting, så er det begyndt at blive meget kompliceret med tre dimensioner osv. Og, og, så derfor har vi altså kun x og y, men så selvfølgelig kan det generaliseres. Vi leger her at jeg har en X og en Y, det vi kan prøve at tænke på som to forskellige proteinbarer eller sådan noget, og i hver af de proteinbarer er der nogle proteiner, vitaminer, hvad ved jeg, nogle næringsstoffer A, B og C. Det er sådan, at øh, vi kan lege af bodybuilder eller sådan noget, og dem der kigger på mig, de kan jo se, at det er helt rigtigt, at, øh, at hvad hedder det? det skal være sådan, at hvis jeg skal ligesom, få nogle større muskler her, så hvad hedder det, så skal jeg bruge 20, minimum 20 af A, protein A, 20 af protein B og 12 af protein C. Okay, så hvis vi leger, at det er ligesom det behov, jeg har om dagen, det er altså det minimum, der er. Fødevare 1 indeholder 10 enheder gram, eller hvad det nu er, af A. Det indeholder 5 af B og 2 af C, og fødevare 2 indeholder 4, 5 og 6. Så altså, logikken er her, at vi kan så se her, jeg også ikke, at altså hvis jeg nu spiser to 2 fødevarer 1 her for eksempel, og ingen er y, ja, så er det jo fint nok med, A, fordi så har jeg jo 20. Og det er jo fint nok. Men hvis jeg kun nøjes med det, så kan vi se her, at ups, der bliver et problem her, for så har jeg kun spist 10 ekstra, og så får jeg ikke nok i forhold til de 20, jeg skulle have i B også. Så der har vi et problem. Så det det handler om her, det er, at det er pludselig ikke let at finde ud af, hvordan pokker i luften skal jeg spise her. Jo, det kunne man sige, det var det godt nok, hvis det var, at jeg havde uendelig mange ressourcer. Så er vi sådan ligesom tilbage ved politikerne ikke også, ikke? som hvad hedder jo altid har penge til alting i hele verden, de henter dem bare over statskassen, og så kan vi jo sige, at det er det samme problem, vi har her, nemlig at hvad hedder det. Hvis jeg har uendelig mange penge, så er der ikke nogen problem med det. Så er det nemt nok, så kan jeg bare spise milliarder x og så har vi rigeligt dækket os ind. Men hvad hvis nu, at vi er nogle seje økonomer her, der vil prøve at minimere vores omkostning? Tja, så er det pludselig ikke så let at indse det her. Og det er slet ikke let at indse, når vi får at vide, at x koster 60 øre per styk, siger et eller andet, og en krone her for y. Hvordan skal vi finde ud af, hvordan skal jeg sammensætte min x og y for at finde Øh, den absolut mindste omkostning, øh, som vi kan løse det her problem med. Og I kan allerede se her, det er jo ikke, faktisk ikke lidt let at se, vel? Øh, men øh, hvad der kan, hva, hva, hvordan skal jeg sammensætte de her ting? Så det er simpelthen det, som den her. Og det, også igen her, hvis vi har endnu flere restriktioner, hvad vi selvfølgelig nemt kan have i den virkelige verden, for det som sagt, det kan generaliseres. Så er det fuldstændig umuligt at gennemskue. Så lad os prøve at kigge på det og tage det straight øh, og, og sætte det op på en øh, matematisk måde her, sådan at vi ligesom kan kan tænke på det. det. handler om, hver gang jeg bruger en X, så koster det 6,60 øre. Hver gang jeg bruger en Y, så koster det en krone. Så det handler om at minimere den udgift. Derfor skriver jeg minimum U. Under bibetingelsen, eller ST, som jeg nogle gange skriver, at 10X plus 4Y skal være større eller lige med 20. Og hvorfor var det nu det? Jo, det var den der restriktion, vi havde i det andet tilfælde herover, nemlig at vi skulle bruge 10 og 4, af den så 10x plus 4y skal være større end eller lige med 20. Så det er simpelthen bare en smartere måde herover at skrive det på for at finde den her a. Okay? For at finde restriktionen for a, undskyld. På godt samme måde kan vi sætte ligningen op for b. Altså på det protein, der hedder b, hver gang jeg spiste en x, så fik jeg 5 gram af det vitamin, og hver gang jeg spiste en y, så fik jeg 5 og jeg skal minimum bruge 20. Og her 2x plus 6y skal være større end lige med 12 for den sidste. Jeg tager nu og gør, og det kan man, det her step kan springes over, men jeg gør det, jeg viser det netop for at prøve at se det her. Hvad er det egentlig, jeg har her? Jamen det, jeg har her, er bare rette linjer. Det er de lineære funktioner, de står bare på en implicit form. Jeg vil gerne have den over at stå på en eksplicit form, fordi så kan vi direkte se, at det rent faktisk er rette linjer. Og vi ved jo, at rette linjer de står på formlen y er lige med ax plus b. Så altså, når vi har en ret linje, så vil alle stå med y er lige med en gange x plus vores skæringspunkt. Herop har vi et problem, den vender jeg lige tilbage til, fordi vi ikke kender skæringspunktet, som I kan se. Men her kan jeg ret let isolere y i den her linje herover, fordi at jeg her har trækker 10x over på den anden side, og så dividerer jeg igennem med 4. Okay. Her trækker vi minus 5x over på den her, eller vi trækker 5x fra på begge sider af ligestegnet, og dividerer hele det hele med 5, og så får jeg y er større end eller lige med minus x plus 4. Og endelig her, på akkurat samme måde, vi snupper øh, minus, øh, minus, øh, vi vi minus 2x over på den anden side, og dividerer igen med 6. Og så får vi den her linje her. Og nu har jeg sat det op på en eksplicit form, lige præcis som vi kender den. Her, de her tre linjer her, det skulle vi meget gerne være i stand til at tegne, uden store problemer. Okay. Husk dog, at der hele tiden står her, at y skal være større end eller lige med det her. Så... Det her har vi i princippet her, nu opstillet på en eksplicit form, og nu er det faktisk næsten, vi har næsten løst tingene nu. Nu skal vi bare sådan ligesom lige mængle lidt rundt med det, og vi prøver at løse det her grafisk. Og lad mig tegne, starte med at tegne de her tre restriktioner, som vi det handler om. Vi har y-aksen, vi har x-aksen, og vi kan se her, at når jeg skal tegne sådan en fyr her, ja, så kan jeg starte her med 5, og så går den i det her tilfælde ned til 2. Lad os lige prøve at se, hvorfor er det egentlig sådan. Så jeg snupper lige den her op, og vi gør den lige lidt større, sådan at vi kan se, hvordan, hvad det handler om. Det fik jeg lige ikke gjort sådan så pænt, men jeg håber, I kan se det alligevel, og I bliver lige bære over med mig. Sådan. Prøv at se her. Jeg påstår, at den her linje her går fra 5 til 2, hvis vi lige bruger det her som, vi har altså en, en ret linje, der kører her, hvor den, vi kan se her, at den hedder B, og linjen den hedder Y er lige med AX plus B. Okay. Det er klart, at hvis jeg putter en 0 ind her på pladsen her, hvis jeg putter en 0 ind på plasten, ja, så A gange 0, det giver B, så står der Y er lige med B. Så derfor må skæringspunktet heroppe være B. Når vi tegner de der rette linjer, så kan vi også let finde ud af, hvornår skal y være 0, fordi i det her punkt er y 0. Og derfor er det her ret handy at kunne, så derfor det gør, viser jeg lige her. Nemlig, at hvis vi prøver at se her, hvis jeg lige trækker b over på den anden side, så står der ax. Okay. Og hvis jeg gerne vil her at for x, øh, så kan vi se her, at vi får her den den inverse form på den her. Det vil sige, at vi får y, og vi dividerer nu med a, minus b over a, er lige x. Okay? Så jeg har divideret a herover i det led, og i det led, det skal jeg huske, at det skal være det hele her, jeg skal, når jeg skal dividere a over. Så på den her måde her, vil vi altså have den her, den inverse form her, af den vi har deroppe. Man kan også godt skrive den inverse form op, på den her måde, hvis man gerne vil det, så står det på den her måde. Okay? Det er akkurat det samme. Og det er også akkurat det samme Og skrive det som 1 over a gange y minus b over a. Men det der er jo i det her tilfælde, når vi snakker om det punkt her, hvad er det så lige, der kendetegner y? Den skal være 0. Så hvad står der så? Ja, hvis vi sætter 0 ind på den plads der, så står der 0 divideret med a, det er 0. Og så står der minus b over a er lige med x. Så sagt på en lidt anden måde. Det der punkt her hedder b over a. Okay. Så derfor er det jo let for mig at finde, hvis vi kigger på den, jeg lige snakkede om før. Den hedder y er lige med, eller større end, eller lige med. Minus 2,5x plus 5. Jeg ved, at det er 5 divideret med minus minus. 2,5. Okay. Nu står der minus 2,5 der, og minus der. Og derfor er det så dejligt, når de hælder her, fordi så kan vi bare ignorere de her minus her. Så skal vi bare sige 5 delt med 2,5. Så på den måde kan I meget, meget hurtigt finde ud af her, altså i det her tilfælde her, hvor vi får at vide, at det her er det tilfælde, så ved vi bare, at det er 5 divideret med 2,5. Okay, så det er det, det er 2. Ergo skærer den hernede i 2. Så altså, lad os vende tilbage til den. Så altså, jeg fandt altså ud af, at den kommer der, 5, og så skærer jeg den i 2. Den næste har vi, at hændingskotienten er 1, minus 1 står der her, så der står 4 delt med 1. Så den må gå fra 4 til 4. Og så har jeg her, den her måske er i 2, den sidste restriktion, og den skal divideres med en tredjedel. To del med en tredjedel, uha, det brygger, men det er vist nok fra 2 til 6. Og her har vi restriktionerne. Okay. Se, hvad nu? Her skal vi tænke på, at y skal være større end de her restriktioner. Vi skal altså tænke på de her restriktioner her, som der ligger her, de her lineære restriktioner, som altså betyder, at jeg egentlig godt, hvis vi nu tager den, der ligger heroppe, nummer 2 her, så kan vi se, at den ligger her, og jeg kan bruge 2 jeg må godt, øh, hvad hedder det, jeg må godt vælge 2,2 i den her, hvis jeg ville det, for eksempel. Det kan godt være, at min, min graf er ikke helt passer over oh, det, burde det gøre, men jeg kunne godt vælge her punktet, der hedder 2,2. Det måtte jeg jo godt, så vil den være opfyldt. Øhm, det vi skal prøve at tænke på, det er, så længe, hvis jeg kommer ind for de her restriktioner her, ja, så dør jeg, hvis man kan sige sådan. Jeg, jeg kalder det, jeg kalder det dødslinjerne, de her. Så kan man huske på det, fordi det er ligesom dem, der siger, vi kan ikke komme forbi de der linjer. I det her tilfælde, den måde, I skal tænke på det, at siger, kunne jeg være herude? Sådan her. Så min datter, hun siger, sagde den, den, første gang, det første dag, hun var i USA, hun skulle gøre sig forståelig, så spurgte hun, hvor hun godt ville snakke med nogle af de andre, så spurgte hun efter, kan I være her? Og øh, det er sådan lidt af det samme her, kan I wear out here? <coughs> og så svarede jeg at øh, det kan du godt. Her kan du godt være, du kan godt være herude. Hvis du bare spiser så meget herude, hvis du spiser 100x og 100y, så kan du godt være herude. Ikke? Men du kan ikke være herinde, du kan ikke være herinde i det her tilfælde her. Fordi så får vi ikke nok øh, mad i det her tilfælde. Så grænserne de går på grænserne af de her restriktioner, som vi kan se her. Så her er dødsgrænserne her, som kan I tænke på det. Og det vil sige, at I egentlig godt kan viske alt det andet ud. Vi kan ikke passere de her, den her ydre grænse. Så når vi kommer herude fra her så får vi, når vi kommer til de her grænser her så går det galt for os. Okay. Nu er så spørgsmålet, hvordan vælger vi nu den billigste løsning på de her grænser her? Ja, vi kan jo ret klart se, at helt langt herude her kan det umuligt være den bedste løsning. Nu er mit problem, at hvordan finder jeg ud af, at det skal præcis være her at løsningen den bliver, og jeg skal prøve at vise jer, at det bliver den bedste løsning. Lad os hoppe tilbage til, og jeg skal lige se her, åh, oh, der kommer jeg lidt for langt. Hvordan finder jeg nu den der løsning? Og her må vi lige hoppe tilbage igen til øh, den, den øh, hvad hedder det, den her faktor her over, nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan få det lavet lidt pænt her. Jeg beklager, I må jo tage, som det er. Sådan her. Yes. Og så prøv at se her, lad os prøve at se på min, hvordan var det nu lige, det var med mine omkostninger. Se, det er den der er lidt, lidt mærkelig, ikke? Fordi jeg kunne beskrive min omkostning som en lignende funktion, nemlig at hver gang jeg bruger en x, så koster det mig 60 øre, og hver gang jeg bruger en ny, eller spiser en ny, så koster det mig 1 krone. Det det jo handler om i det her tilfælde, det vil være at spise. Hvis jeg, skulle, jeg, vil gerne have så lave omkostning som overhovedet muligt. Og hvordan er det mest lave omkostning, jeg overhovedet kan forestille mig her? Ja, hvis vi ser bort fra en negativ løsning, altså vi snakker om, at x og y her skal være større eller lige med 0. så det mindste, jeg kan vælge her, det er 0 og 0. Det vil jo være fint, men hov, hov så kommer jeg jo i kampolage, hvis jeg vælger 0 her, så er jeg jo passeret linjen her. Så det går ikke. Jeg kunne godt tænke mig at komme helt herind. Ikke? Jeg kunne godt tænke mig at lægge helt herinde. Men det går ikke, fordi jeg kan, at, jeg, hvad hedder det, at så har jeg passeret min dødslinje her. Så det dur ikke. Okay. Lad os lige prøve at se, det her er ikke en ret linje. Hvordan var det nu med ret linjer? En ret linje står altid på formen af x plus b. Okay. Så igen her skal jeg isolere y her for at få den rette linje. Og så selvom der bare står omkostninger her, lad os bare lige glemme det for et kort øjeblik. Og jeg altså prøve at se her, at jeg nu kan skrive minus 0,6x plus omkostninger. Her er der stået 3 foran her, ja så skulle jeg dividere her med 3, og så er der omkostninger delt med 3. Men hvad mærker her, her har vi altså x, og her har vi faktisk skæringspunktet. Men hov hov, her står der jo ikke noget her, vel? Der er ikke nogen. I det her tilfælde ved jeg ikke, hvad B er. Det eneste, jeg ved, det er, hvad hældningskoefficienten er. Okay. Så i princippet her, kan den her variere som hvad som helst. Det er faktisk det, der står. Det vil sige, at i det her tilfælde, kan vi se her, at den røde streg her, den har præcis en hældningskoefficient på 0,6. Og I kan se her, at den kan sådan set ligge, hvorhen det skal være. Jeg har fri til at variere den. Det er det, fordi at skæringspunkten heroppe, kan I se det? B heroppe, det kan ændre sig hele tiden. Så min udgiftslinje, eller min omkostningslinje her, ja, den kan sådan set svæve rundt her i lokalet, som den har lyst til at gøre. Og hvor vil det så være optimalt for den at ligge? Ja, igen her skal vi huske på, at omkostningerne falder, jo tættere den kommer herned på. Så jeg vil så gerne så langt ned som overhovedet muligt. Okay. Jeg vil gerne så langt ned som overhovedet muligt. Og lad os prøve at sige, at den nu skal jeg lige få den til at passe, sådan den passer med de der 0,6, og jeg tror, at det ligger der. Og nu skal jeg lige vise jer bagefter, hvorfor at den, hælder, den her hælder med 0,6. I det her tilfælde, hvis den har den her hældning her, så kan vi se, at hvor kan jeg komme, hvor er den bedste? Jeg vil gerne så langt ind som overhovedet muligt. Jeg vil gerne meget langt ned, men det går ikke. Så hvor er det det bedste at lægge sig? Det er lige præcis der, hvor jeg tangerer. Og derfor ligger løsningen her. Hvordan ved jeg, at den, den røde linje her, jeg håber, at I forstår B-punktet herude, at det kan variere. Men hvordan ved jeg lige præcis, at det er minus 0,6, den hælder med? Ja, det er faktisk igen her forholdsvis enkelt, fordi husk, at A er ændring y over ændring x. Altså, hændingskoefficienten på en ret linje vil altid kunne måles ved at sige her, at jeg kan gå den her vej ned og den der vej på. Jeg behøver ikke det der med at gå en ned, eller undskyld, en hen og et eller andet op. Det er sådan lidt noget fis, ikke? Fordi at man kan altid bare bruge den formel der. Det følger af trækset omkring øh, det, vi hedder lige danne trekanter. Så man behøver ikke bare lige gå en hen, sådan her. Man kan lige så godt tage den trekant der, og så har vi det samme forhold på siderne. Den der divider med den der, og den der divider med den der, det giver det samme. Så trikset det er her, det er, det er her, at jeg kan variere de her fuldstændig som jeg vil. Det vil sige, at jeg ved, at den linje, der starter med for eksempel ændring i y og ændring i x, den skal være 0,6. Jamen det er jo let nok, fordi det er jo bare 6 over 10. Okay. Så har jeg, altså når jeg i minuset foran her, så har vi 6 delt med 10. Det vil altså sige, at ændring i y, det vil sige, at jeg skal bare gå ned 6 dernede, og så 10 henad her, ja, så har jeg Løsningen. Okay. Alternativt kan vi også se her, at jeg kan selvfølgelig sige 3 over 5. Det er godt det samme her bare for korte brygning. Så den hælder 3 over 5. Det vil altså sige, at jeg kan bare vælge at sige at ændring i Y skal være 3, og ændringen i x skal være 5. Så sagt på en lidt anden måde, jeg tager og vælger her at lægge min røde streg på 3, og så lægger vi den her ved 5, og det må være sådan cirka der, ikke? Og så kan vi fint se her, at her har vi den grafiske løsning på mit problem. Så på den måde kan vi altid finde ud af, altså tegne sådan en tilfældig hældning, det gælder bare om at, sådan set at finde et eller andet, der sådan fungerer herover, altså forlænge for kort bryggerne herover, sådan at de fungerer når vi sådan skal tegne. Sådan finder man løsningen på, på en, en et, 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 sådan linje af når vi skal finde det visuelt, at vi skal finde det ud fra en grafisk løsning. Så altså, min konklusion er her, altså at jeg har et, et problem med de her begrænsninger her. Vi starter med min tabel, og min bedste løsning var x lige med 3 og y er lige med 1. Det giver mig en udgift på 0,6 gange 3 plus 1 gange 1. Det giver 2,8 kroner, og jeg garanterer, for, at jeg ikke finde noget billigere. Så altså, øh, det er bare plot ind. Løs din plot ind i den her op, så har I udgiften. Til sidst vil jeg lige ganske kort lige snakke om, og snakke om det, eller at tage det, vi kalder for følsomhedsanalysen. Nemlig, og vi spørger efter, hvor følsom er den her løsning så rent faktisk. Hvor meget skal der til for i vores priser, før vi hopper ud af den her løsning? Lad os prøve igen og lige at hoppe tilbage til øh, logikken her. Altså, hvor vi, vi, fandt jo den her løsning der. Men vi kan se, hvis der ændrer noget med hældningen på den røde linje her, så kan I se, for eksempel hvis nu, at vi, vi forestiller os, at der sker en meget Øh, en, en, en prisstigning på x, så vil den blive stejler. Og hvis den bliver stejler, så kan vi se nu, at vi får en ny løsning. Den ligger der. Lad os prøve lige at se på, hvad er det helt præcist, der generelt bestemmer, hvad hedder det, hvad er det helt præcist, der generelt bestemmer hældningen på den røde linje her, øh, og det kan vi let se på følgende måde. Generelt er min omkostnings, jo, min omkostnings kunne skrives som prisen på x gange x og prisen på y gange y. Det er ikke anderledes end at gå i bil, kan vel? Vi har en pris på et eller andet på en cola gange antal cola, vi køber, og prisen på marsbar gange antal marsbar, vi køber. Vi husker igen her, at vi skal have isoleret y, fordi det her det er en implicit ret linje. Så vi skriver y, vi trækker hokus pokus over på den anden side, står der px gange x, plus omkostninger. Og vi dividerer, vi skulle lige have PY med herover, sådan der, så vi har lige har fået det hele med her, vi har bare trukket den over på den anden side. Så står der nu, og vi dividerer nu med PY på begge sider, står der PX delt med PY gange X plus omkostninger, dividerer med PY. Og her har vi igen den rette linje, AX plus B. Sagt på en lidt anden måde, her har vi hældningskoefficienten på linje så den røde linjes hældningskoefficient er altså px over y. Så vi kan nu se, hvad der sker med den røde linje, hvis px her går op. Fordi hvis px går op, ja, så går hældningskoefficienten op på den røde linje. Så hvad, hvad, prøv at se, er det ikke også ret logisk? Hvis altså vi kan se her, at vi havde den her løsning før, så siger jeg så, ups, prisen på x går op, det betyder, at hældningskoefficienten går op, og det vil altså sige, at vi har sådan nogle linjer her. Okay? Hvad er det, det implicerer? Ja, det implicerer, at vi måske får en ny løsning, der ligger der. Sagt på lidt anden måde, jeg nedsætter mit forbrug af X og bruger noget mere Y. Jamen er det ikke også lige præcis det, vi skulle regne med, hvis prisen på X går op? Det kan da være, at prisen går, ikke, den går så meget op, så det bliver meget stejle hældninger og så ender vi op i at få den bedst mulige løsning, der ligger helt deroppe. Det vil sige, at vi, vi skal bare spise 5y, det er simpelthen det billigste for mig. Jeg skal slet ikke spise noget x. For eksempel, hvis nu x, prisen på x, var gået op til at koste 100 kroner, så ville det være en hældningskoefficient på 100 delt med 1, altså en meget, meget stejl kurve her, og så den der, og så vil min, det vi kalder niveau her, ligge øh, og implicere en hjørneløsning. På bare samme måde kan det også være, at prisen på X den falder voldsomt. Hvor det så vil være bedst for mig at ligge hen? Ja, det gælder om at komme så langt ind som overhovedet muligt, og der er den så langt ind som overhovedet muligt mod 0,0, og det er så langt ind som muligt, at jeg overhovedet kan komme, så kan jeg ikke komme længere ved den hjørneløsning, vi har hernede. Så altså, alt afhængigt af, hvordan prisen på X er relativt set i forhold til Y, øh, der har vi løsningen. I kan så se, at det er altså vi kan ikke rigtig sige noget om hvordan prisen på X skal være, fordi vi er også nødt til, at, hvornår vi hopper ud af løsningen, vi altså har her, vi kan se på, hvor følsom er den her, hvor følsom er løsningen her i det her tilfælde, hvor vi altså har, hvornår hopper vi ud, det er det vi kalder for en følsomhedsanalyse, hvornår hopper vi ud af den her løsning. Og der er man nødt til at begynde at, der kan vi altså ikke sige noget om Hvornår vi hopper ud af løsningen, ja det kan vi godt, men vi kan kun sige noget om, hvordan det relative prisforhold mellem de her to skal bevæge sig. Og der kan vi se, at vi begynder at hoppe ud af løsningen, hvis nu for eksempel, at den her prisen på x passer lige med, hvor vi begynder sådan ligesom at, hvis jeg fik den tegnet rigtigt, hvor den ligesom begynder at, at, at løbe langs den her linje, der lå her. Og så er det så, at man må begynde at kigge på, hvad er det for en restriktion? Der var jeg den fra starten af. Altså, jeg tror nok, at det var den her, men Med skulle sende på 1. Så vi kan se, at vi hopper ud af den her løsning her, hvis det er sådan, at det her led herovre, det begynder at nærme sig 1. Det kan man se direkte på computerudskrifter, øh, men man, kan, man er altså nødt til at kigge på, der hvor man ligger i den enkelte løsning. Hvad er det for, hvad er sende på den linje, og hvad er sende på den linje der? Og så kan man sige noget om, hvad den her størrelse her, skal ligge ind imellem. Det kommer altså an på, hvad hældningen er på de linjer, som ligesom definerer punkten. Det sidste, jeg vil snakke om i den her omgang, er skyggeprisen. Hvad betyder en skyggepris? Ja, det kan man også opfatte, også, som, som, måske I kan huske, og derfor er der en, en stærk forbindelse til vores hvad hedder det, Lagrange-optimering. Nemlig, at vores Lagrange-optimering i den her, øh, i de her problemstillinger her, også kunne opfattes som, hvad er værdien af at få en ekstra enhedsrestriktion, hvis man kan sige sådan. Og i det, i det, her tilfælde her, hvad, i det her tilfælde, spørger jeg så, hvad ville værdien af at få, man kan også spørge efter, hvad er værdien af at få en, en ekstra enhedskapacitet, altså, man kunne også spørge det på en lidt anden måde. Hvad nu, hvis mit behov her, den lige pludselig ændrer sig til 19? Hvilken behov? Hvad vil det betyde for, min, øh, hvad vil det betyde for mine omkostninger? Så det er det, som i det her tilfælde skyggeprisen betyder. Vil, vil det have nogen betydning for mit, mit, min løsning der her? Ja, det vil det have ganske klart, hvis vi forestiller os her, at vi kunne nedsætte den her linje en Sådan her. Så vil vi få en løsning, der formodentlig her lå længere ned. Det kan man jo bare begynde at regne på en gang til. Men I kan også se, at fordi at den her op, den ændrer sig, for eksempel den ryger, ryger, ryger herind, og vi så får, at, at den her, den vil komme, så skal jeg bare, den skal jeg bare forlænge her, eller sådan så vil komme derop, ikke? Sådan der, det nye polygonområde vil ligge her. Vil det have nogen betydning? Nej, den der vil ikke have nogen betydning. Så derfor kalder vi også nogle gange den for slack, den her. Fordi at den betyder faktisk ikke så meget. Den her op, den her har ikke rigtig nogen betydning for den maksimering, vi ligger i her nu. Derimod ville det være dejligt, hvis det var, at jeg pludselig kunne nøjes med en mindre restriktion herinde. Okay. Og det har selvfølgelig mest, giver måske mest logisk mening, hvis det er, for vi kan ikke lige pludselig lave vores krop op måske, vel. Men vi kunne forestille os, at, vi kunne forestille os, at, øh, vi kunne forestille os, at, at Mars-barn pludselig indeholdt en ekstra, øh, øh, eller undskyld, hvis vi nu forestiller os, at, at vi havde, hvis det var en, en maskinproblem, vi havde her, hvad vil værdien være af at få en ekstra enhedsmaskintid, for eksempel? Ja, det kommer igen an på, om løsningen den ligger i det hjørne der. Ellers så er det, vi kalder det slag. Okay. Vi har ikke brugt kapaciteten fuldt ud. Det var det, jeg ville sige om, om øh, det her lineære programmeringsproblem. Øh, tak for det.